Giselle beskriver, hej Morten, vil uddannelse tælle med som arbejde for flygtninge snart? Og det er jo det her spørgsmål om, hvilke vilkår der gælder for, at flygtninge, der har et midlertidigt ophold, kan veksle det til en permanent opholdstilladelse. Og jeg tør ikke love dig, Giselle, at det kommer til at ske snart. Jeg tør love, at vi kæmper videre for, at det kommer til at ske, fordi det giver så god mening. Fordi vi ved, at dem, der tager en uddannelse i Danmark, de klarer sig bedre på arbejdsmarkedet, end dem, der ikke gør. Og derfor giver det god mening for os alle sammen at få det til at tælle med, og dermed give incitament til, eller motivation til, at alle gør det.